Så hvis du har været en idiot ligesom mig, og tabt din iPhone, så skal du bare vide, at du er ikke den eneste, der er en idiot. Og der er altid en løsning på et problem. Det er bare et spørgsmål om, hvor tålmodig du er til at finde den. Og her til morgen var jeg rimelig tålmodig. Så nu skal jeg vise dig. Først og fremmest, så var jeg ligesom heldig, at jeg kunne sætte mit track, Apple, Magic Track, hvad hedder det? Apple Keyboard. Jeg kunne sætte mit Apple Keyboard ind, så nu er den slukket. Og jeg havde problemer med at åbne den. Kan du se. Men løsningen, den kommer her. Du tager dit keyboard og sætter det ind. Og så trykker du på mellemrumstasten med dit ansigt ud over. Bum. Der var vi heldige. Så tager vi den ud igen. Så det næste problem, det er, at du skal have voice control aktiveret. Og nu vil jeg ikke sige kommandoen, men du kan ligesom sige til Siri, at hun skal aktivere voice control. Og når det så er gjort, så kan du så også bruge noget, der hedder vis grid. Og jeg prøver ligesom at snakke på dansk her. Det må jeg lige tage senere deroppe her. Men om det senere. Det du så gør, det er, at du sætter, hvis du ligesom skal have backet den op, inden du, for eksempel som jeg vil gerne tage en backup, inden jeg får den fikset. Sætter du stikket ind, så går du ind på din Mac, hvis du er heldig at have sådan en. Eller uheldig i de her tider, skulle jeg næsten til at sige. Går du ind, så finder du din iPhone, og så siger du gerne vil back alt op på computeren. For jeg er sådan lidt old school, det kan jeg godt lide. Så siger vi back up nu. Og så er det her problem kommer. Nu beder den om min adgangskode, den kan jeg jo ikke skrive. Fordi den sjovt nok ikke virker, den her skærm. Men det vi så bare gør, det er, at vi bruger det her super smarte grid-funktion, som jeg nu vil vise. Det skal lige siges, det tog mig noget tid at finde ud af. Det jeg måtte gøre, det var, at jeg måtte tage en screenshot af den her skærm, for at se præcis, hvor knapperne er i forhold til gridet. Det kan jo variere, alt efter hvilken telefon du har. Og så bagefter kunne jeg så bruge samme kommando til at vise grid, til så at gå ind i Photos, og så se, okay, det er sådan her keyboardet ser ud, og så kunne jeg sidde og øve mig ind i Photos-appen, ved at bruge samme kommando, som jeg viser nu. Ja. Så show grid, 27, tab 4, show grid, 21, show grid, 24, tab 4. Bum. Og nu er den i gang med at opdatere. Så det er sgu lækkert. Constant Solutions, du. Ha' en god dag.